Ja, men Karina, hun nåede da en hel del med den kugle. Hvor meget nåede du at hjælpe med til? Nå, men jeg hjalp til med at lave gulvet og glasset. Og vi var som... hun er bedst til at designe, ikke? Åh, jo. Jeg forrer bare ordre. Ja. Jo, det kommer til at se rigtig godt ud, det her. Skal vi bare have fyldt de sidste træ der op med blade, så vi kan hive noget mere ilt. Så går jeg i gang med at lave noget oxygen seal til diverse rum og sådan noget, så vi kan få lukket ilt inden her. Jamen, jeg går i gang med de der blade. Jups, så går jeg i gang med at lave maskineriet, der skal bruges. Edderkop, der hænger op over gæder. Nu igen, ja. Kan du ikke have den lidt? Nå, gør jeg ud af gammel lidt, tror jeg. Jeg skal ned og lave compressed tin, tror jeg. Hvilket hjørne vil du starte med at putte bladene i? Jeg er gået... Det ved jeg ikke. Jeg går... Højre om. Højre om? Venstre om, tror jeg det er. Altså, den... Nå, på det lille billede deroppe, der er det højre om. Kan du blive enig med dig selv? Nordvest, sydvest? Eller hvordan? Så er det øst. Okay, sydøst. Godt nok. Så laver jeg nemlig de to oxygen sealers, der skal sidde herinde, sådan så vi kan sætte dem til. Men der skal jo lige sættes nogle træklodser, så de der træer har noget brug for. Jo. Eller er det ikke nødvendigt? Pas, jeg er faktisk i tvivl. Nå, jeg satte dem bare, fordi jeg ikke rigtig gad at skulle til at sætte op igen, hvis det ikke virkede. Jeg skulle love for, at den her kop kunne flyve. Det ser sjovere ud, når det er zombierne, vi rammer. Så flyver de op i højde med os, inden de går ned igen. Nå, ja. Ja, så vil jeg ikke huske helt, hvor fanden pokker det der brik, der vil lave, når det var hernede under.
kunne ikke lige stoppe på mig den måde. Jeg troede, du var en creeper. Ja, det er ellers ikke grønt. Nej, nej, men jeg kunne bare høre noget, du sagde. Altså, den der gå-ting-lyd der. Man kan høre, når de trisser hen over ting og sager. Yes. Jeg kan ikke høre det. Åh, selvfølgelig kan du. Skal jeg så lige have fundet ud af, hvor meget strøm dem her, de egentlig tager, de der... oxygen shields, der har jeg ikke helt fundet ud af endnu noget med. Der går så en hel masse af det der glowstone dust. Til hvad tænker du? Til de der lamper der. Ja, det er nemlig det. Det gør ikke noget. Ej, vi tror ikke bare at bruge løs, for du skal også bruge nogle af dem til noget af det, du laver der, det tekniske, ikke? Ikke rigtigt, men vi har jo et, vi har jo et bord, der står og graver deroppe også. Okay. Vent, jeg har ikke sat den til at lave oxygen pipes. Dammit. Nå. Så er det lige ved at få lavet en show. Så er det også ser pænt ud. Ja, det er jo det. Det er jo lige det. Detaljer, detaljer. Der skal nok lægge sådan nogle strømkabler ned her også, men det må vi lige tage til den tid. Jeg
Jeg kan ikke helt huske, hvor det var, jeg satte den anden, den anden Tesseract. Det var faktisk lidt noget bæv, men det kan jeg selvfølgelig altid gå tilbage i videoen og se. Det er det. Og dog, det tror jeg faktisk, jeg lavede, mens vi ikke filmede. Ja, det er der ikke, der kan være. Så må jeg grave det hele op igen derovre. Bare grad en gang for langt ned, det siger vi ikke til nogen. Det er der ingen, der lægger mærke til, når støvet har lagt sig. Ej. Måtte der godt snart komme lidt sol, så der kan blive lidt mere lys top. Jo tak, det ville være dejligt. Nå, nu kigger jeg i stå. Hvad fanden var det, jeg skulle ind efter? Det var da provokerende. Det kender jeg et eller andet til. Ja. Skal der blive pumpet ild ind i dem her? Nu laver jeg dem bare massiv, så går du selv ned under og laver de der pipes, ikke? Yes. Jeg ved, der er en max på, hvor langt man kan sende det der oxygen der. Det tror jeg, du havde fra nu af. Næh, jeg trak jo en pænt lang ledning sidste gang, og det var jo ikke noget problem. Men jeg synes ikke, der virker til, at der kommer noget igennem linjen. Det bliver interessant. Ja, ikke? Jo. Gør den til, fordi der skal et større tryk til, så? Næh, det kan da ikke passe. Nå, okay, det er fordi, der skal være strøm på, før den tager ild ind. Okay, godt nok, godt nok. Der var jeg lige med brændt sammen. Vi lærer hele tiden. Jo, selvfølgelig.
Jeg er lige nødt til at tage tilbage til Lagwell og få lavet nogle kabler. Til Lagwell? Jamen, jeg ved ikke helt, hvorfor det skal lægge sådan dernede. Jeg mistror, at det er reaktorerne, der gør, at det lægger dernede. Altså, den forrige tække, vi havde, den var de to store reaktorer, der vi har lavet der. Der var det jo fuldstændig tosset, lige så snart det kom i nærheden. Jamen, problemet er bare, at det er en anden type reaktor, vi bruger den her gang. Dem, vi brugte dengang, det var dem fra Atomic Science. Dem, vi bruger nu, det er dem fra Big Reactors. Det er nogle helt andre. Ja, det er det. Den er godt nok lidt styk. Men vi kan jo rigtig gøre det på andre måder, hvis vi skal have tingene til at fungere i sidste ende. Ja, så skal vi til at lave de reaktorer et andet sted. Ja, det er bare at gå en hel masse spild med at trække kabler og lave tesseract, så jeg skal komme efter dig. Nu er det jo ikke i basen, vi skal opholde os allermest. Nø, altså. Ofte så er vi jo ude at lave et eller andet projekt. Så det går jo. Hvor havde jeg ikke lavet Tesseract egentlig? Jeg mener, jeg havde to lægge. Jo jo, der lå en enkelt. Husk mig lige på, at jeg sætter den her Tesseract ned under dørpanelet hernede. Ja. Fordi vi skal jo bruge strøm inde i midten også til nogle oxygen sealers. Så er det der, der skal trækkes fra. Yes, yes, jeg skal prøve at huske. Jamen, bare det, jeg siger det til dig, det plejer at være nok til at huske det selv. Og hvis du siger det til mig, så er det ligesom at hælde vand i en sig. Næh, det er det svært for godt. Det var skidt af kobbelstå.